På hjernebasen.dk kan du som bruger og låner på dit lokale folkebibliotek få adgang til mange forskellige websider og databaser, også kaldet e-ressourcer. Find dit bibliotek på kortet og klik på det. Dette bringer dig hen til en oversigt over de e-ressourcer, dit bibliotek tilbyder, og mange af e-ressourcerne har du endda adgang til hjemmefra. Her er e-ressourcerne inddelt i kategorier. Det gør det nemt for dig at skabe overblik. Besøg hjernebasen.dk og find ud af, hvad du har adgang til, eller kontakt dit lokale folkebibliotek for at høre nærmere.